Hej, velkommen til Maths Sessions. Jeg hedder Kasper Bremborg. Jeg har taget min kollega Kasper Gels med. Vi hedder begge to Kasper. I dag skal vi kigge på Action Digital. Og Kasper, hvad er det lige? Det er. Action Digital er ligesom øh, det produkt, der ligger så øverst i rækken af alle Sjur's trådløse systemer. Og Action Digital er ligesom det ypperste, Sjur kan præstere i forhold til øh, RF-teknologi, i forhold til rækkevidde, RF-stabilitet og lydkvalitet. Og ikke mindst lydkvalitet, hvilket må sige sig være meget vigtigt. Og øh, to typer modtagere kan jeg se. Der er en dual øh, og en quad. Lige præcis. Der er en en dual og en quad. Og øh, til lige har vi ligesom to typer af serier øh, på sendere. På hmm. øh, vi har en ADX-serie, øh, som er øh, de to typer bodypacks der, og en håndsender her. ADX-serien har øh, det, der hedder Showlink, ja. som er muligheden for fjernstyring, okay. hvilket er en, en stor hjælp ude på produktionen. Det vil sige, at du kan have fjernstyre øh, fra en laptop eller fra, øh, fra modtageren, kan du fjernstyre alt lige fra gain, øh, sendestyrke og også sendefrekvens. Øh. Og ikke alene kan du fjernstyre men det kan også selvske frekvens. Hvordan er det foregået? Lige præcis. Det gøres via, hvis du i dit rack har en Spectrum manager ja. så står den konstant og overvåger, hvad der foregår øh, øh, på rf siden i den sal, du arbejder i. Og skulle der være et eller andet, der forstyrrer ude udefra, et tv-hold, der kommer væk ind fra gaden, eller en guitarist, der starter op i, i nabolokalet på lige netop den frekvens, ja. du havde valgt, ja. så vil den med det, så vil øh, modtageren med det samme kunne bede om at få en frisk frekvens, som den lige har tjekket er ledig. Mm. Og øh, få tildelt en frekvens, og via showlink med det samme skifter frekvensen ude i øh, bodypacket, som er i inderlommen på taleren. Og det er altså en proces, der går så hurtigt, at man faktisk ikke kan høre det. Det foregår på et splitsekund ja. der, og, og i i almindelig tale er der ikke nogen der vil kunne høre det. Øh. Men er det er jo ikke de eneste. Du har også den, skal vi sige, lidt mere simple AD den helt altså de klassiske transmitterer med alle de klassiske funktioner ja. hedder AD, ja. og det er AD1 i bodypacket og AD2 øh, håndtag, ja. som øh, er øh, en, i en lidt mere, sådan en lidt mere prisbillig udgave og som leveres som udgangspunkt uden lichtomjonen som øh, som ADX ellers har med, men øh, med øh, kan drives med almindelige alkaline batterier, ja, ja. hvilket øh, gør Gør transmitterne lidt smule billigere. Men med samme god lydkvalitet, samme øh, god rækkevidde og øvrigt øh, meget, meget, meget lav latency. Hvad er det, der er? Med ja, det, øh, Accent Digital adskiller sig lidt fra andre digitale systemer ved at have en latency helt nede på 2 millisekunder. Og det vil faktisk sige øh, 30 procent lavere end øh, de andre, altså end de bedste konkurrenter, kan man sige på det område. Ja. Og det er jo en del, kan man sige. Ja. Og så er der, i, i, altså der hvor en ting, hvor ADX-mikropakket øh, skiller sig ud, det er, at det er et antennefrit design. Ja. Og det vil sige, at, øh, at øh, man har, øh, altså ud over mikrofonkonnektoren, så er der ikke noget, der ligesom stikker frem på bodypacket og kan hænge fast i kostymet øh, eller i inderlommen på habitjakken. Og, øh. og svedtæt er det også? Lige præcis. Det er en anden vigtig feature, det er, at, at, det, at det er svedtæt. Øh, så man ikke får nedbrud på grund af øh, fugtsystemet. Ja. Mm. Men øh, nu satte du lige en mikrofon til, og øh, det er jo også lige værd at nævne, fordi hvad et godt match til Action øh, Digital Bodypacks, det er jo den nye serie øh, mikrofoner fra Shure, der hedder TwinPlex. Lige præcis. Du har en TwinPlex-bøjle på. Jeps, jeg har en TH53-bøjle på. Og jeg har en Twinpacks Lavalier-mikrofon på. Mm. Og dem skal vi øh, snakke videre om, men det gør vi i en helt anden video. Mm.